Hallo alle sammen. Velkommen tilbage til 4. forsøg på at filme det her. Den 24. Glædelig jul alle sammen. Ja, vi skal til at klare den sidste boss. Må jeg måske vise det sådan lidt super svært, det vil jeg. Jeg har forsøgt at optage det her så mange gange, at det vil jeg kede mig, det her. Så jeg synes næsten, at I vil tjene til slutningen, hvor det slutter det hele, og altså noget en stil. Om jeg går under i det her spil. Hvor der ham der djuden der også, når sidder op og sikrer ham ud. Og derop. Åh, pokker, så det kunne jeg lige godt ind. Åh, yes. Sådan der. Dold, jeg har ikke lagt mærke til, at man bare stikker deroppe. Jeg ved ikke, at jeg godt kan blokere. Undtagen, så gør den det der. Så er det bare defensiv. Og som mig selv. Det er sådan hans definition af en fucking er det der. Dø nu. Åh, han er næsten nede. Åh, prøv, jeg synes godt sammen lige der.
Sådan der. Hurra, min ballon er flot væk fra mig. Nej, jeg ved sgu ikke. Bare en dårlig joke, mand. Nej, stop dig selv. Stop. Efterligner. Gid mig, det også kunne det. Nå ja, forresten, jeg har fået frem dag. I får se lige om lidt, hvordan jeg får det. Stop nu med de to ord. Det er næsten lige, hvad jeg gør med at skade på mig, det her. Sådan der. Hvorfor? nu må jeg da snart. Stop nu, ellers så plukker jeg dig med mit dragsvær. Med mit, ja, dragsvær. Jeg har ikke mere at sige. Jeg plukker dig med mit dragsvær. Jeg er godt an, men jeg gør det. Og så skal man bare skynde til dig, og så bare snuppe det der svær der. Jo, jeg ved godt, hvad man snupper ting. Hvor er det, hvor rigtig det andet derude? Og jeg lige tror, du bugget. Nå, men nu er jeg bare lade jeg se det her, mens jeg bare tiger stille.
Og til sidst har du også skrevet, og tak til jer, fordi jeg engang har spillet det der spil her, og gjort det så til det der spil som ikke populært, gjort den nye som ikke populært, og alt sådan noget, den stil. Gør også drøm til en, gør deres drøm realistisk. Åh, my coming, my. What? Nu skal jeg se, hvor godt. Nu skal jeg se, hvor godt. Jeg skal se, hvor godt. Jeg skal se, hvor godt. Nå, det var det, det var der, jeg gik hen. No problems, bro. Hun ser ikke rammer over døren ikke engang af det. Nej. Just stop. Jeg misforstod til dig i starten. What's up, dude? Du var lige ved at dræbe mig ud i ørkenen. Og du var lige ved at dræbe mig til at pulle op der. Og du var lige ved at dræbe mig ud i skoven. Og dig kender jeg ikke engang. Og du var lige ved at dræbe mig ud i det lave sted der. Du var også ved at dræbe mig ud i skoven. Og du har været til at gøre noget som er forkert. Og dig. Du er lige ved at dræbe mod den jungle der. Nå. Jeg tror ikke, jeg skal have et flere mennesker, så jeg kan sikkert bare gå ind. Jeg blev forrådt. Det er ikke klovneoprør. Nej. Jeg er pingviner. Og... Band der. Snapping. Med et lille vold. Hvordan i verden kan I egentlig få et keyboard, når det er i den her tid? Hvad er det er for noget? Hvorfor er der så mange kvinder og hoppende katte? Og hvis ikke jeg ved det, så danser jeg lige nu. Nå. Jeg er glad for at gerne gøre sig med alle sammen. Det er så slut for at være hans juleskalender. Jo, vi får en glad jul. Eller god jul.